Mikkel, hvis vi skal starte med starten, kan du så ikke fortælle om, hvordan du kom til KB i første omgang? Jo, det kan jeg godt. Jeg spillede fra Amager som ung. Jeg tror, jeg meldte mig ind i klubben som 5-årig. Og så spillede jeg der til jeg var 9-10 år. Hvor vi spillede en kamp mod også KB. Hvor de så kom hen til mig efter og spurgte, om jeg ikke havde lyst til at komme derud og spille. Og det kunne jeg ikke rigtig takke nej til. Det var stort for mig. Allerede som 10-årig er jeg blevet spurgt af så stor en klub, så det gør jeg selvfølgelig. Og så har jeg spillet her i 10 år. Din tid efter du så kommer til KB, hvordan mærker man skiftet fra den klub, du var i før, og så til at komme herind? Man mærker meget. Altså, der er et helt andet setup. Ude fra Amager, der var selvfølgelig gode trænere og folk rundt omkring holdet, men når man kommer herud, så er der bare flere folk. Sætter op og anderledes. Det er lidt mere professionelt, og man kan virkelig mærke, at man er i et miljø, hvor der virkelig er fokus på udvikling. Så det er i hvert fald det største, man kan mærke. Og den der tur, du så tager fra du 10 til du kommer helt op på 19-holdet, hvad kan du sådan huske i de store træk fra den tid? Jeg kan huske rigtig gode tider. Vi havde et rigtig, rigtig dygtigt hold. Mange af dem er væk nu. Det er kun mig og en anden, som ligesom spiller nu, som rimelig professionelt. Men jeg husker i hvert fald i 2005, der vandt vi alt. Jeg tror aldrig, jeg har vundet så mange pokaler på en sæson. Jeg tror, vi vandt 6-7 pokaler i den sæson. Så det er i hvert fald det største minde, som jeg har fra ungdomsfodbolden, da vi var helt små. Så der er sket meget på de 10 år, men det var nok det, der sprang i øjnene. Man kan sige, at der er rigtig meget træning, som du siger. Det er en meget seriøs tilgang, man har til tingene. Hvordan er livet uden for banen, når man går på skolevækselens? Jamen, det er lidt det samme. Men du får selvfølgelig nogle venner fra holdet af, som også har den samme tilgang som dig, som gerne vil blive professionel fodboldspiller. Og det taler man om, og vi hygger selvfølgelig sammen. Men det er meget aller det samme, som i deres spil fra Amager. Man har sine gode venner fra holdet, som man hænger ud sammen med efter træning og andre dage i fritiden. Så. Du er en af dem, der er lykkes med at tage overgangen fra ungdomsfodbold U19 på skulderveksel og så op i Superliga-truppen. Hvordan er det at tage det skridt? Først og fremmest er det utrolig fedt jo. Det er noget, man drømmer om, siden jeg kom til der som 10-årig, at en eller anden dag, så vil jeg spille inde i parken, ikke? For FCK. Og det er et stort skridt at tage. Du går ligesom fra at være ungdomsspiller til seniorspiller, og der er mange parametre, som du skal være opmærksom på, og som bliver anderledes, f.eks. fysikken, som er noget helt andet, tempoet, og som du skal vente dig til, og alt fra teknisk til taktisk, der er meget forskel fra U19 til seniorfodbold. Hvilke fordele har man af at have gået på School of Excellence i forhold til at tage det skridt? Jamen, du har den fordel af, at det er det samme system, som foregår for School of Excellence og herop til på første holdet. Det er det samme, man kører den samme opstilling. Så der er ikke så stor forskel på det taktiske. Det har du lært meget af med på U19, så det er en super stor fordel, at du kender spillestilen og det hele omkring, hvordan du skal spille. Så på det led, der er der ikke så stor forskel. Så det har været en super god overgang.